Velkommen til Forbindelsesvejen. Her får I en villa på en super central beliggenhed i Nørresundby. Som I kan se, moderniseret og fuldstændig indflytningsklar villa. Og som I nok kan høre, selvom vi er ude til Forbindelsesvejen, så er der altså fuldstændig roligt her, som skyldes de her lydisolerende glas, som er blevet skiftet ud til Forbindelsesvejen. Lyt selv med en gang.